Ja, hej Inge. Hej Inge. vi Hej skulle Inge. fortælle om hjertets anatomi. Og hjertet det er opbygget af muskelvæv, og der er den her meget udholdende trykpumpe, som konstant forsyner vores organer med blod, og derigennem giver kroppen ilt og næring. Hjertet det er på størrelse med en knytnæve og er opdelt i to halvdele, som man også kan se på billedet. Der hver især består af et forkammer og et hjertekammer. Forkammer. Venstre hjertehalvdel, den pumper iltmættet blod fra lungerne ud i kroppen. Og blodet det afgiver herefter ilten til kroppen. Og efterhånden som blodet cirkulerer rundt i alle blodkar. Det afiltede blod ender via de to store hulvener i den højre hjertehalvdel. Som transporterer det iltfattige blod ned til lungerne, hvor det iltes, for herefter at blive pumpet tilbage til venstre hjertehalvdel via lungevenerne. Hjertet det pumper ca. 5 liter blod per minut i hvile og op til 30 liter blod ved kraftig anstrengelse. Ja, og så har vi lidt om hjerterytmen. Og hjertets sammentrækninger styres af en lille dirigent, som også kaldes for sinusknuden. Det er en lille celleklump, som er placeret i højre forkammer. Der. Det er venstre. Og sinusknuden udsender regelmæssige elektriske impulser, som via et særligt ledningssystem breder sig til alle hjertets celler og sætter sig tempoet op. Sinusknuden styrer vores hjerterytme, også kaldt puls, så den ligger i hvile mellem 50 og 100 slag per minut, ved anstrengelse op til 150 til 200 slag i minuttet. Ja, og så har vi også lidt om hjerteklapperne. Og forkammerne og hjertekammerne i hjertet, de er adskilt, de her to hjerteklapper. Og de fungerer som, hvad kan man sige, sådan nogle stopventiler, som kun tillader blodet løbe i en enkelt retning, og således så forhindrer det, at blodet løber tilbage igen, når forkammeret og hjertekammeret trækker sig sammen. Og der i alt er der fire hjerteklapper, som alle har til opgave at styre blodstrømmen i den rigtige retning og gennem hjertet og ud igen. Og de to øvrige hjerteklapper findes mellem hjertekamrene og de store pulsårer, der ligesom leder blodet ud i kroppen. Og hvis en eller flere hjerteklapper bliver beskadiget, så arbejder hjertet mindre effektivt, og der er risiko for, at der kan opstå hjertesvigt på et tidspunkt. Og så til sidst Så der har her. vi en lille video, hvor vi fortæller sådan om anatomien i hjertet. Det vedhæfter vi også i YouTube, men vi vil også lige vise det i vores screencast. Ja, så med det her, så har vi åbnet venstre hjertekammer her, som er det tykke kammer. Og så, hvis vi kommer tæt på her, så kan vi se, at det er de hjerteklapperne her. Inge, er det ikke hjerteklapperne, det hvide her? Jo, det er det nemlig. Jo, lige præcis. Og til venstre, eller til højre, det er så højre hjertekammer, vi åbner, så kan vi så se. De sidder meget fint der. Den hvide ja. Hjerteklapper er op. Det er ikke så Man kan faktisk måske tage fat i den og hive lidt ud der. Ja. Det er den, der lukker af mellem højre hjertekammer og højre forkammer. Ja, og det kan vi så se tykkelsen større som det her. Det er så vores de venstre hjertekammer. Der sidder de fint. Højre. Med det hjerteklapper her. Nice. Ja, det er super fint. Det er meget fint. Det Ja, det var egentlig alt, hvad vi havde. Yes. Vi ses. Hej hej.